Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej chef, det er Chris. Ja, hej Chris. Hej, jeg ringer bare for at sige, at jeg ikke kan komme på arbejde i dag. Nå da, Chris, hvordan kan det være? Det er sådan set fordi, at jeg i nat der er der sket noget frygteligt noget. Nå, hvad er det, Chris? Mit hus, det er brændt, chef. Jamen, Chris, du bor i en lejlighed. Ja. Der er også sket noget andet noget, som er helt frygteligt for mig. Nå. Som er helt det er frygteligt for mit liv, hvis det ikke bliver rettet op på. Så derfor kan jeg ikke komme på arbejde, chef. Ja, hvad er det så? Det er fordi... Og nu hør her, det er fordi, at i morges, dengang så er jeg lige kommet ud af mit bad. Ja. Så kommer jeg ned på garagen, og så står der bare sådan en stor rev dernede. Og så er alt mit tøj og min mad og alt muligt, chef. Så jeg kommer ikke der. Chris, altså... Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal stille op med det her, Chris. Altså, det lyder langt ude, altså. Jamen, det er også sådan, ja. Prøv at høre her, chef. Der er nogen, der har taget mine lunger, chef. Nej, Chris, jo, det er der jo ikke. Altså. Det passer jo ikke. Jo, altså. jeg kommer ikke i dag, chef, fordi der er sket mange katastrofer. Ja. Der er nogen, der har prøvet at komme med sådan en stor, en stor sti, og så kravlede de op til første sal, der hvor jeg bor, og så kravlede de ind ad vinduet, og så skar de, så skar de min leksikon i stykker med min kam, og så har de taget alt det, som jeg troede, jeg skulle bruge en gang. Så jeg kan ikke komme på arbejde, chef. Jeg skal først have fundet alt det, de har tonfrumme. Chris, det passer. Chris, du kommer på arbejde om 10 minutter. Ja, vi ses, chef. Ja, hej, jeg er der om 10 minutter. Chris og Chokoladefabrikken. Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, det er Michael. Hej, chef, det er Chris. Ja, hej. Hej, Chris. Hvordan går det nede på fabrikken, chef? Jamen, det går som det plejer, Chris. Det går meget godt. Jeg ringer for at sige, at jeg kan desværre ikke nå det at komme op på arbejde i dag, chef. Nå, Chris, der er jo en halv time til. Det kan du da sagtens nå. Det kan jeg ikke så godt nå, chef. Nå, hvordan kan det være, Chris? Det er fordi, jeg er blevet far her i nat, chef. Du er blevet far? Ja, det er en glædelig nyhed, chef. Jamen Chris, du har jo ikke nogen kone eller kæreste. Ja, nej. Ja, ved du hvad, chef, faktisk, jeg ringer fra England lige nu. Jeg er i England? Ja, jeg kan ikke komme på arbejde i dag, chef, for jeg kan ikke nå at komme hjem. Jeg er nemlig i England. Jamen, hvad laver du i England? Ja, jeg kan ikke komme, chef. Jeg var over at besøge min far over i England. Min far, jeg har aldrig nogensinde set min far før. Jamen, det passer jo ikke, Chris. Han har pludselig sendt bud efter mig, chef. Chris, din far bor i Ishøj. Han har brug for mig. Din far bor i Ishøj, Chris. Det er noget pjat, det der. Jeg har vist nummer på min telefon her. Jeg kan se, at du ringer hjemmefra, altså. Du er jo ikke i England, vel? Det er også... Men chef... Ja? Der er sket noget frygteligt med mig. Nå. Her i nat, ja. Så jeg blev kørt over, chef. Jeg blev kørt over af en stor kran i nat, chef. I nat? Hvad lavede du op i nat? Det ved jeg heller ikke, chef. Men jeg bliver nødt til at tage, at jeg er oppe på sygehuset nu, chef. Givet jeg kunne komme, chef. Men det kan jeg ikke. Jamen, Chris, selvfølgelig kan du komme på arbejde i dag. Hils dem alle sammen, chef. Chris, prøv lige at høre. Jeg er nødt til at tage op på sygehuset nu. Chris. Fordi det æbber ud i mit liv. Chris, det passer ikke. Jeg kan ikke komme. Chris, hvis ikke du kommer i dag, så er du fyret. Jeg kommer om 10 minutter, chef. Vi ses. Hej, hej. Hej, 10 minutter. Chris og Chokoladefabrikken.